rock and roll. Hvis I har det, så kan I rigtig godt glæde jer. For det næste band, der er der en rigtig sej forsanger på. Men kan I mærke det? Kan I mærke, hvordan mørket der kryber op hos os? Hvordan at det bliver mørkt og dystert og ondt? Hvis I ikke har det, så kan jeg love jer for, at det næste band, det kan i hvert fald hjælpe jer på det. Jeg skal lige fortælle jer, hvad deres beskrivelse er af genre, fordi det er rimelig svært, så jeg finder lige mobilen frem. Deres beskrivelse af genre lyder: Evil monster, zombie, vampire, rock and roll metal / dark age goth, rock doom metal. Giv en rigtig stor hånd til Me Too! Vi hedder mig Too. Right. Tid til at sælge sin sjæl til djævlen. Man from the unknown.